Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag, der skal vi spille noget Sims. Sidste gang vi var på bar, der hakkede det helt sindssygt. Men altså, vi prøver igen. Vi er taget til Valdes værtshus i Brightchester. Mike, han har lige lyst til at lære lidt om det, altså han har lige lyst til at komme tilbage til der, hvor han har, gået i skole i Brightchester. Og så vil vi ind lige og lære nogle forskellige mennesker at kalde. Kende, ikke kalde. Kende, munter præsentation. Og vi prøver lige at se, om vi kan klare det uden det hakker. Nogle gange skal jeg faktisk gemme inden. Vi må lige se. Hende der, hun ser også rigtig sød ud. Ira. Ira Data. Fortryllende præsentation. Stop. Kan vi lige nulstille hende? Stop. Sådan. Fortryllende præsentation. Altså, vi kender jo Lana. Hende har vi været kærester med. Jeg tror bare ikke, at det skal være mig og Don Guzman. Okay. Det er jeg ked af at høre. Sådan. Nu er vi klar til at lære. Jeg har allerede glemt, hvad hun hed. Du kan ikke igennem døren. Ira. Og kende. Hej, Ira. Vi skal bare møde en masse forskellige. Fordi at, Mike, han er en romantisk simmer. Ja. Han prøver på at finde hans store kærlighed. Hun er øbarn, selvsikker og bogorm. Altså, Mike har jo ikke nogen præferencer i, hvor han skal bo. Lige nu bor han bare i en lejlighed. Okay, jeg kan godt lide, at jeg bare går i gang med at flirte med hende. Men det er simpelthen fordi, at han er romantisk. Og hun er også flirtende. Men jeg kunne godt faktisk lige tænke mig at vide lidt om, hvem du er. Kan vi diskutere nogle interesser? Hvad kan vi mere? Kan vi ikke lige høre, hvad du arbejder med, for eksempel? Er det ikke under small talk? Spørg om karriere. Det kunne også være meget fint. Jeg så også en anden, der kom ind her. Hvem er du? Hej med dig. Prøv lige. Pause. Stå stille. Jeg prøver faktisk lige at se, hvordan du ser ud. Og der er også en pige der. Han er til piger. Juna. Hej, Juna. Skal jeg lige give en flirtende præsentation til dig også? Jeg ved ikke lige, hvordan det går, når det er, at han nu har flirtet lidt med hende herovre. Hende kan jeg virkelig godt lide. Hun virker virkelig sød. Og så sidder du bare lige og venter på hende. Hvem er du? Fedt skæg, du har i sav. Hej. Juna. Hun er vegetarisk, eventyrlysten og dyster. Spændende. Altså, jeg er stadigvæk rigtig meget, Ira. Var det ikke hende? De har faktisk god kompatibilitet. Okay, Juna, der er ikke helt vildt noget, men vi har jo heller ikke rigtig lært noget om hende. Skal vi lige prøve? Venlig. Small talk. Romantikfestivalen. Altså, der kunne vi godt tage afsted. Altså, jeg er jo helt vild med Ulrikke. Det må jeg ærligt indrømme. Hun virker virkelig sød. Jeg synes, vi skal tage til romantikfestivalen. Juna er arbejdsløs. Hej Lana. De er ikke helt vildt gode venner. Kan vi... Går du nu? Jeg tænkte egentlig bare, om vi kunne diskutere interesser. Det var nok ind under interesser. Lær at kende. Og så tænker jeg faktisk, at... romantikfestival. Hvor er du henne? Altså, han kunne også tage til åben scene. Det ville han også synes var rigtig spændende. Fordi han er jo meget musikalsk. For dyrskue.
Er det her ikke romantik festival? Jo. Jeg tænker, den her romantiske simmer, han tager dig til romantik festival. Men jeg tænker altså, han tager dig hen selv. Hvem er det, vi kan tage med? Yuka. Okay. Vi tager til romantik festivalen. Nå, så går jeg ud af den her. Lad os smutte. Min computer kan ikke helt holde til, at mange simmere er på et sted. Men nu prøver vi altså. Her er Hillary Laurent. For også en fortryllende. Hun er godt nok voksen. Anaya Yang har vi jo faktisk hils på. Hun er lige der. Og har også en partner. Det ser ud som om, det er ham, der står lige her. Bako Yang. Hende her, hun er en ægte kendis. Jeg tror ikke, vi er kendis nok. Nej, det er vi ikke. Så jeg tænker bare, vi lige sniger sig ind her. Hvem er du? Mae Volkov. Du er også voksen. Jeg tænker, at du er nok for voksen for os. Men pyt med det. Der er to herovre. Please sig, det ikke er Ulrikke. Ja, det er Ulrikke. Jeg vil ikke have, at hun bliver mere sur på mig end... Det her, det ligner en plads, end det er det også. Det er Angela. Hvem har vi herovre? Jeg tænker ikke, vi skal flirte lige foran hende. Hvem er du? Merete Jacobi. Jeg synes, vi har set den der kjole før. Lad os bare lige... Prøv ikke at fornærme Ulrikke for meget, men jeg vil også rigtig gerne. Han er romantisk. Han skal lige lære folk at kende, og han skal lige se, hvem er den rette for mig. Og det gør man altså kun ved lige at møde nogen. Yuka har han faktisk også en rigtig god kompatibilitet, men hun har forholdsfobi. Vi holder lige øje med Ulrikke der i baggrunden. Nu kommer Mae hen til os. Er hun ikke rektor, egentlig? En del af inderkredsen. Og jeg mindes om, at denne her er virkelig irriterende at have. Så det tænker jeg, at vi tager nej til. Okay, orden simmer. Altså, skal vi lige... Vi tjekker lige profilen. Nu dukkede hun op heroppe for oven. Altså, det her, det var de fornemmelser, de fik for hinanden, da det var, at, hvad hedder han, Mike sagde nej til at blive kærester. Det hakkede der, så derfor så I det ikke. Jeg håber ikke, det hakker lige nu, så I faktisk kan se det. Det er fordi, at han sagde nej til, at de skulle være kærester. Så jeg tænker, vi lige holder øje. Nu har vi mødt Mae, og de har faktisk... En god kompatibilitet, men hun er gift. Så det skal vi ikke. Jeg kunne godt til. Jo, det var faktisk meningen. Nu pauser jeg lige, at du skulle hilse på hende her. Gå herhen. Og så møder vi lige hende her. Merete. Jacobi. Jeg mener altså, Jacobi, det er et andet. Hvad hedder det? En anden mands navn, så jeg tror også hun er gift. Nu kommer Ulrikke herover. Så lader vi være med at flirte. Ingen flirten. Ikke nogen flirten. Men vi kan jo bare hilse munter præsentation. Det kan man jo godt. Vil gerne være bedste venner. De kan godt være bedste venner. Det er meget sødt, at du faktisk gerne vil være bedste venner. Giv knus. Syng om nytårsaften. Jeg tænker godt, at man kan lære. Altså, gå udadvendt og ordentligt til mig. Lyder faktisk også rigtig fint, men ja. Jimmy Jacobi. Hvem har vi her? Er det en ældre? Det er det. Eleanor Sullivan. Det er jo hende, der kan komme og hjælpe, når man flytter ind. Eller, det kan jeg ikke huske. Nævn. Vi skal ikke spøge om at komme sammen, når vi lige har sagt nej til, at de skal være sammen. Jeg tænker, altså, jeg tror altså, at han rigtig godt kan lide Ulrikke.
Jeg har lidt på fornemmelsen, at han er meget glad for Ulrikke. Men han er bare ikke klar til at skal være sammen med nogen. Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige at se profilen her igen. Den er blevet fjernet. Kan I se det? Den er allerede blevet fjernet. Så de har ikke nogen dårlig fornemmelse med hinanden mere. Det er jeg rigtig glad for. Jeg har virkelig lyst til at give hende en makeover. Jeg kan godt lide nogle af de ting, hun har af tøj. Jeg synes faktisk meget af det ser ret fedt ud. Men jeg synes også, at hun... Altså, det passer ikke helt sammen. Greta Laurent kunne vi jo godt lige hilse på. Vi kan jo lige lave en sjov præsentation. Han har mistet samtømret livsstil, og den snakkede lidt om sidste gang. Men jeg tror måske, at det var mens den hakkede, eller så har jeg klippet det ud. Jeg har klippet rigtig meget ud af sidste video, fordi det hakkede simpelthen for meget. Men samtømret livsstil er, at han kun har få venner, og det giver jo ikke helt mening, når det er, at han gerne vil møde en hel masse. Men lad os lige heles på Greta Laurent. Jeg tænker, at vi skal have en god nytårsaften. Så vi skal også lige have gjort noget for det. Hej Greta! Vi har en frygtelig kompatibilitet. Jeg kunne altså også godt tænke mig at hilse på Angela. Så lad os lige lave en munter præsentation til hende. Og så tænker jeg også, at han skal afgive et fortsæt. Det kan være for øen færdighed. Det tænker jeg godt, vi kan. Hej Angela. Altså, jeg har jo haft Lilith, at hun er simpelthen... Hun er sådan en speciel simmer. Hun er lidt en modsætning til, hvor Angela er lidt den søde pige, og Lilith er lidt den der modsat. Den pæne pige. Og der har han faktisk også en god kompatibilitet. Og det har han også med Ulrikke. Merete havde en anden. Ira. God kompatibilitet. Åh nej, er du syg? Det ser ikke sådan ud. Vi mangler at pynte og nedtælling til midnat. Men vi skal jo have et fjernsyn, før vi kan nedtælle til midnat. Kunne vi måske spørge romantikguruen, om... om vi spørger om din kærlighedsskæbne. Det kunne være meget fint lige at høre, hvad er vores skæbne med kærligheden. Fordi han er lidt i tvivl om, hvad det er, han skal fremadrettet. Hov. Prøv lige at gå derhen igen. Spørg din kærligheds, om din kærlighedsskæbne. Og så må vi lige høre, hvad han siger, og om det kan give os et præg på, hvem han skal være sammen med. Jeg kan ikke helt tyde, hvad han siger. Men det virker som en meget lang forklaring. Det ser ikke så godt ud. Det var ikke helt godt. Lad os bede om romantikguruens visdomsord. Og se om det er bedre. Nu er du lidt i vejen. Tak for det. Hvad er din visdomsord? Er der noget, vi skal bruge til livet fremad? Det ligner lidt, han gør det samme. Hvad siger du? Hvad fortæller du os? Hvad skal vi tænke over? Okay, han griner lidt. Okay. Tiden er ikke løbet ud endnu. Okay. Spændende. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. At elske eller ikke elske, det er spørgsmålet. Ej, prøv lige se. Jeffrey. Nå. Han er faktisk ved at være sulten, så jeg tænker, han måske lige får lidt mad her ved Eric. Bestil mad. Er det ikke den der kan være hvad hedder det? Giftig. Jeg tror vi træner noget Raymond. Det kan jeg faktisk ikke sige. Det kan jeg ikke udtale. Hov, hvad med det?
Hvem er du? Nancy! Det tøj har jeg da ikke givet dig på, har jeg? Det tror jeg altså ikke, jeg har. Har du givet dig selv en makeover? Okay, hvor er der? Er der et fjernsyn herinde? Skal vi sætte et fjernsyn? Lad mig kigge. Nej, fordi vi kan vel ikke se det der. Nej, det er jo bare at synge. Jeg tænker, vi lige sætter et fjernsyn her. Så vi lige kan tælle ned og få en god nytår. Et godt nytår. Så vi går lige ind og finder fjernsynet. Det må jo godt være et stort fjernsyn. Det er et stort hus. Er den måske lige stor nok? Det kan godt være den her. Se, det kunne da være fint. Det prøver vi. Lad os komme herhen. Så står vi her igen. Nu står vi herinde, og vi er i gang med at se nedtællingen til nytår. Der er ikke så mange kendte. Jeg ved faktisk ikke lige. Lucia Markovic. Vi kunne godt lige lave en fortryllende. Hun er ikke herinde, er hun? Nej. Rikke er her ikke, så man kunne godt lige lave en fortryllende. Og prøv lige at vende lidt. Markovic, det er hendes mand. Det går ikke. Shushubi! Shushubi! Altså, han står bare langt over ved sig selv og bare råber Shushubi! Han kender ikke rigtig nogen af dem, der er her. Nå. Shushubi, det er blevet nytår. Og der er fest inde i det er Penny. Penny Pizzas. Shushubi, er det Bob? En masse hunde. Og mange der er udklædt. Ja, spændende. Det går sådan lidt igen, det der i fjernsynet. Så ser man det lige forfra. Hvad siger vi, klokken er? Nå, den er over 12 nu. Yay! Og vi har fået regninger. Okay, det var det. Du går hen og bestiller et eller andet, tænker jeg. Og det må du også gerne. Åh nej, du er blevet syg. Og kan vi lige bestille noget? Shopping. Køb gaver. Det er sjovt, det er under køb gaver. Men det er også, det er fint nok. Det burde bare hedde køb ting. Eller handle. Telefonshopping. Tag medicin. Nu når vi er i gang med telefonen, så kunne vi jo også lige bestil en kendiskur. Hvad er det? Hvis Mike tager på en kendiskur, fjerner det alle hans berømmelsesfordele. Han får sine berømmelsespoint tilbage. Derefter kan han vælge nye berømmelsesfordele. Det tænker jeg godt nok ikke lige, vi skal. Fordi altså sidste gang, den gik også i hak. Det virker heller ikke. Der fik han faktisk et berømmelsespoint. Og vi gav ham den her bemærkelsesværdig for chancen for at blive ekstra berømt på grund af færdigheder og karriere. Fordi de her to minder, det er lidt mere i dem, det der med at lave videoer og at møde de kendte. Det er han sådan lidt ligeglad med. Han vil bare gerne møde sin kærlighed, sin største kærlighed, kunne han godt tænke sig at møde. Han har det stadig varmt, det er ked af, ven. Lille smule feber. Medicineret hår. Hvem er du? Hej, Rinkondo. Du er ældre. Du er vist ikke vores store kærlighed. Men du må selvfølgelig gerne lige hilse på dem. Så du har nogen at snakke med. Venlig præsentation. Og Sean, du er fan. Venlig præsentation til dig også. Er der et godt sted at stå? Og Kibo, han er jo også med i karaoke-legender.
Det er meget hyggeligt det her lige at være på bar og lige bestille sin yndlingsdrink. Se om den nogensinde kommer. Vi har ventet lidt tid nu. Åh jo, nu tror jeg den kommer. Hvad er det du har bestilt? Jeg vil gerne lige... Hvad er det? Kan jeg kun trykke ryd op? Hvad har vi bestilt? Hvad er det? Der. Coquito. Lad af Gecko Thomas. Coco loco. Alacando está set. Jeg undskylder, jeg kan ikke snakke. Er det spansk? Set creme abraza coco loco. Det kan jeg simpelthen ikke. Det lyder simpelthen fondsvagt, når jeg siger det. Jeg undskylder. Coquito er en traditionel juledrik fra Puerto Rico. Og nogen kalder det for Puerto Ricos vars på æggesnaps. Coquito bliver som regel serveret efter aftensmaden i et lille glas og smager sødt og stærkt, hvis du er modig, så kan du godt hælde æg i, men det smager også fint nok uden. Mange familier har deres egne varianter, som videregives fra generation til generation, men vi håber, at dine simmer vil elske denne alkoholfri version af Coquito. Det lyder meget lækkert. Jeg kan se, at han trænger til at komme på toilet. Hvor er toilettet, den var der? Brug. Vi kan godt prøve at se, om der sker et eller andet specielt. Hvem kommer der? Der kommer ikke nogen helt vildt specielle. Hvem er det her? Nalani, hun er også fan af Naya. Har vi også hilst på? Ja. Jeg tænker, at når han lige har været på toilet, så tror jeg lige, vi slutter af heroppe på karaoke-scenen, hvis vi kan det. Lige nu kan vi kun se på... Ja, du skal tisse. Jeg synes, du skal skynde dig at gå på toilet, inden du faktisk gør det på gulvet, for det vil være mega pinligt. Nytårsaften er slut, og den var virkelig god. Yes, Mike fik lavet mange af de ting, han ville, men ikke alt. Næste år kan han forhåbentlig nå endnu mere. Ja, han vil gerne pynte, og det nåede vi altså ikke. Men sådan er det. Er du færdig nu? Syng alene. Lad os synge noget pop. I aften bliver sjov. I aften har været sjov. Nej, vi skal ikke snakke med nogen. Når vi er færdige med at være på toilet, så slutter vi lige af her ved karaoke-maskinen. Så er nytårsaften forbi. Jeg ved godt, det er lidt tidligt, men jeg tror faktisk, at vi slutter af her. Mens han står og synger, og aftenen slutter af, og vi kan se ind på badeværelset. Det har jeg faktisk ikke lige lyst til. Niveau 6 i sang. Altså, han er ved at være mega sej. Prøv lige at se ham. Så jeg tænker faktisk, at vi slutter af her. Mens vi lytter til Mike og hans skøn sang. Og nyder det sidste af nytårsaften. Jeg kunne godt tænke mig lidt hjælp fra jer. Fordi... Ej, er du allerede færdig? Ej, syng lige en gang til. Åh, han klarede allerede den der. Lad os synge noget... Var det ikke det samme? Nå, nej, så syng noget rock. Rock. Noget rock også. Vi har klaret vores fortsæt. Mega fedt. Hvad er det der? Ja, du er medicineret. Anaya? Det er ikke dig, jeg lige vil kigge på. Godt. Jeg kunne godt tænke mig, at I lige hjælper mig med, hvem Mike skal være sammen med. Og det vil jeg gerne have, I skriver i kommentaren. Hvem er jeres favorit? For jeg ved godt, hvem min favorit er. Men vi har altså også Ulrike. Eller det er jo min favorit. Men det er ikke sikkert, det er jeres. Vi har Angela. Der er også god kompatibilitet. Jeg går lige lidt tilbage, for musikken er meget høj. Greta. Laurent. Frygtelig kompatibilitet. Angela. Der er også Lille. Der er Yuka. Ira lyder også rigtig spændende. Lilith, hun var der. Også god kompatibilitet. Vi kunne også prøve med... Nej, Katrine, hun er sammen med en anden. Jenna var der heller ikke særlig god kompatibilitet.
Lia har vi ikke rigtig med nu. Penny Pissas kunne også... Det er godt nok hurtigt, du er færdig. Penny Pissas kunne også være rigtig spændende. Vi har mødt hende inden Growing Together-pakken kom. Så den, vi ved faktisk ikke, hvordan hans kompatibilitet er med Penny. Nå, skal vi lige opsummere. Penny, Lilith, Ira, Yuka, Angela, Ulrike. Det er vores muligheder. Hvem skal han forsøge sig med? Og hvem skal han finde sammen med? Vi kan faktisk lige lave... Kan vi det? Kan vi lave en... lave en klub? Hvor langt kan den være? Hvem er den største kærlighed? Nej! Vi kan bare gøre sådan her. Den største kærlighed? Spørgsmålstegn. Ulrikke, Lilith, Ira og Miko havde jeg helt glemt. Miko? Merete var gift. Yuka var ikke gift. Angela? Nej. Ja, Lilith er der. Er der andre, vi mangler? Penny Pissas. Penny? Nu skal vi vælge. Angela, er du en del af det her? Jeg har valgt Yuka fra nu. Lilith, Miku, Ira, Ulrike, Penny. Jeg har valgt den søde pige fra. Ved I hvad? Her kan I se dem. Den største kærlighed. Sådan der. Hvem er hans største kærlighed? Skal vi... Nej, ved I hvad? I skal skrive i kommentaren, hvem I bedst kan lide. Og når det er, at der er gået lidt tid, så vender vi tilbage til Mike. Og så må vi se, hvem der bliver hans største kærlighed. Og så må man jo bare håbe, om det faktisk hænger sammen. Er du her, Penny? Kan vi lære dig at kende? Nej, det kan vi ikke. Vi siger tak til Mike herfra. Det har været rigtig hyggeligt at fejre nytår med dig. Og så vender vi stærkt tilbage næste gang. Kan I have det rigtig godt? Jeg glæder mig, til vi ses igen. Hej hej!